det er nok nu, du finder dig selv, altså sådan, hvem du er, og hvad du kan holde til. Og... ja, hvem er jeg? Hvad vil jeg gerne være? Hvad vil jeg gerne lave, når jeg bliver ældre? Du kommer lidt tættere på hele den der, den mere virkelige liv, kan man sige. Det er der, hvor man udvikler sig, det er der, hvor man ligesom, man ændrer sig mest, ikke? Noget af det sjove ved at være teenager, det er det der med, at du ligesom, altså det der den her overgang fra barn til voksen med, at du skal lære at være mere selvstændig. Og du får lov til at prøve nogle nye ting, og du udvikler dig både personlighedsmæssigt og får ligesom et bedre indblik i, hvem du er som person. At du ikke har lige så mange forpligtelser, tror jeg. Det er der med. Ja. Du er ung, du kan gøre, hvad, ikke kan gøre, hvad du vil, men altså, du skal ikke blive for hurtigt voksen. At være ung, eller sådan at man kan, man sådan gør nogle ting, som man sådan måske ikke vil gøre, når man sådan bliver ældre, ikke? Man er ikke så klog som teenager, men sådan lærer sin fejl, ikke? Hvis man kan fejle det, så bare lærer det. Du skal ikke betale regninger, du skal ikke... Nej. Du er ikke tvunget til at gå på et arbejde, fordi du skal ikke betale til sådan noget, vel? Det du skal betale, det er vel for dit eget tøj og sådan noget. Hvilket dine forældre nok også nogle gange betaler, ikke? Man er meget fri. Det er okay lige at lave nogle fejl. Det er okay ikke at få tøj i din aflevering, fordi det er ikke noget, der kommer til at betyde noget lige nu. Husk at være ung. Men tænk lige fornuftigt alligevel. Ja. I spiller har mere tillid til en. Altså tror mere på, at man godt selv, altså man kan meget mere selv, og man har ligesom flere ting, man godt må gøre selv, i stedet for hele tiden skulle ind med sig og ligesom være lidt mere på egen hånd. Altså noget af det, jeg kan huske, at jeg mærkte, var sådan noget med, at jeg måtte være lidt længere ude sammen med mine veninder, eller... Jeg har også begyndt at gå lidt til fest efterfølgende, nu er jeg så også gået på gymnasiet, så det hænger også meget sammen med det. Og jeg har fået arbejde, så jeg betaler mange mere flere ting selv, så det er sådan nogle ting, jeg skal begynde at byde mærke i. Det kan jeg godt være. Det synes jeg faktisk er ret sjovt. Jeg bliver ligesom meget mere selvstændig og lidt, end det har til mig. Ja, lige præcis. Ja, også lidt at prøve nogle flere ting og drikke og alt det der. Sådan lidt finde ud af, hvor ens grænser er. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle sige. Jeg ved, jeg har nogle veninder, der synes, deres forældre er meget strenge, fordi de ikke må være så sent om aftenen, eller fordi de ikke må sove sammen eller nogle forskellige ting. Jeg kan godt forstå, når det kommer til sådan noget med alkohol og fester, at forældre er mere strenge. Det synes jeg er helt fuldstændig fair. Især når vi drikker så tidligt, som vi gør i Danmark, så det synes jeg faktisk er meget fair. Men jeg tror, der er mange, der føler sig lidt begrænset i sin teenagealder, hvis man har nogle lidt mere strenge eller lidt mere... hvad kan man sige, overbeskyttende forældre. Ja, søg tilbage til sine gamle ungdomsvenner, veninder og venner. Og snakke lidt med dem om, hvad I egentlig lavede, og hvor sjove oplevelser, og få et godt grin af det.